cylinderklipning, rotorklipper, koste, sejse, farve og gødning, vertikalskæring, vertidræning, hurtig prik. Ja. Altså, vi kører to typer af klipning herude. Vi kører cylinderklipning, og så har vi rotorklipper. Typisk er det sådan, at vi rotorklipper mellem kampene, og cylinderklipper op til kampene. Så har vi det, vi kalder og koste, sejse. Og det er simpelthen for at sætte mønster på. Den koster, den trumler i en arbejdsgang. Så vertikalt skærer vi, altså knive, der kører lodret. Knivene går ned og arbejder i græsset og samler frø og gamle græsser op og samler det op i en kasse og køres ud. Så vertidræner vi. Og vertidræning, det er simpelthen, hvor vi prikker huller med spyd. Og man kan gøre det både lodret og med bræk. Det vil sige, at vi kan faktisk lukke banen op ved, at spydene kører lodret ned, og så laver de sådan en lille spjæt forneden. Og det vil sige, at vi brækker faktisk banen op og bryder den op her i sommerpausen, for at den skal ligesom få noget ilt. Og så prikker vi. Hurtigt prikker vi. Det vil sige, op til kampene, eller imellem kampene, der prikker vi i overfladen for at gøre overfladen transparent, gøre den vandgennemstrømning, altså det vil sige, hvis vi får meget vand, så kan der komme vand ned, men det jævner også kolossalt på banen. Så kører vi flydende gødning herude, det vil sige, vi sprøjter al vores gødning ud. Vi sprøjter gødning ud hver 14. dag, og i den forbindelse i ydersæsonen, der har vi farve med. Det vil sige, at vi jo også kører farve og gødning samtidig.